Ja, jeg har jo været lærer her på stedet i 50 år, og altid været her, men fået ny skole 6 gange, fordi jeg har haft 6 inspektører. Og hver gang der kommer en ny inspektør, så er der en ny skole. Jeg blev lærer i 1967, det herrens år 1967, som 23-årig. Så jeg har mit liv har været på den måde, at jeg har gået i skole selv i Næstved. Og derefter så var jeg et år i huset og fik lov at gå og gøre rent og så videre. Så tog jeg på seminariet derefter. Og så er det gået slag i slag, kan man sige. Efter seminariet kom jeg hertil. Det var meget anderledes at være lærer dengang. Fordi på det tidspunkt, der hed jeg jo bare fru Ditlevsen. Der var ikke nogen, der sagde fornavn. Og når vi kom om morgenen, så var alle elever i skolegården, og de stillede op på række, og så blev de sluset ind en af gangen, et hold af gangen. Og der stod læreren så og tog imod, og man gik ind og satte sig. Så det var meget, meget anderledes. Man sad heller ikke i grupper og arbejdede ret tit dengang. Man sad på sin pind, og der blev man siddende, og så blev der doseret. Det var heller ikke sådan, at man arbejdede frit. Man havde for eksempel i matematik, som jeg underviser i, så havde man 10 mundtlige opgaver, og så var der måske 15 skriftlige opgaver af samme type. Så hvis man nu havde noget om plus, jamen så var det 15 plus stykker. Og sådan var det. Og så sad man der og regnede, og så mange gange så kunne læreren godt nå at rette dem fra dagen i forvejen, hvis det skulle være. Og jeg har altid været glad for at være lærer. Simpelthen, jeg synes, det er et super job. Der er nogle ting efterhånden, som ikke er så spændende, som det var dengang. Jeg holdt ved. Jeg var så også i huset hos et lærerægte par, for at det ikke skulle være løgn. Så, det var min gamle tysk lærer. Og det afskrækker mig så heller ikke. Men før i tiden var det tit sådan, at man kom på kurser, og det gør man ikke ret meget mere. Og man kom ud og opleve nogle andre kulturer, kan jeg sige. Nogle andre skoler rundt omkring, nogle andre personer rundt omkring. Udover det, så har jeg altid været med i Matematiklærerforeningen, hvor jeg har fået rigtig meget inspiration. Men i dag møder man ikke ret mange andre end dem på skolen. Og derfor så ved man også, hvad der foregår hele tiden. Man får ikke så mange nye input. Jeg elsker jo at gå i skole, kan man sige. Ikke? Jeg elsker at være over og få lov at være sammen med alle de unge mennesker. Og få de input, man kan få fra jer, og håbe, at man kan give jer nogle input også. Så I kan blive det klogere. Altså, jeg har jo livserfaring, kan man sige, efter så mange år, som jeg kan prøve at give jer noget af. Jeg ved godt, at man som ung menneske ikke modtager den del. Man skal også afprøve selv. Man skal gøre sine egne erfaringer. Man skal lære af sine egne dumheder. Jeg lærer stadigvæk af mine dumheder også. Jeg har ændret min undervisning rigtig, rigtig, rigtig meget. Fra at være sådan en, hvor man bare sad og knoklede derudad, så har jeg nok blevet den mere sådan, hvor man gerne vil arbejde sammen, arbejde i grupper og prøve at lære af hinanden, prøve at bruge hinanden også, fordi hvis ikke man bruger hinanden, så bliver man heller ikke klogere. Jeg synes, at det har været en skole, som har haft plads til alle, og man har prøvet at give plads til alle. Og jeg kan jo ikke rigtig lide den der form, man har nu, men det er jo ikke skolens skyld af alt, der karakterer osv. Jeg kan bedre lide en skole, hvor vi har det hele mennesket, og det prøver vi at arbejde rigtig meget på.